Nej, men det stod dronningens vagt, eller det var vagt. Hvad hedder de? Hvad for noget? De her, hvad fanden hedder de med de høje hatte der? Garda. Garda? Garda, ja. Punktum livet. Nej! Hvad? Punktum livet. Åh, køb! Køb og blive! Nu tænker jeg lidt sådan, ja, han kan have sit navn, men jeg kan ikke have mit navn. Hvem? Punktum? Ja, han kan have sit navn, jeg må ikke have mit navn. Punktum siger, at det er en navn nu. Og der er sådan en der også. Hva? Sådan der. Okay, han overlever, han vinder. Hvad er det sådan fire af dem der? Widows. Er det rent dem? Der for Widows. Det er rent dem. Hvad sagt man? Det er hans kone, det der. Det er inkerne. Det var et dræber, mit hjælp. Det var et dræber. Ej, vi vandt. Hun er mig. Jeg har 200. Ej, lad dig give nogle penge, vi gjorde. Ej, kan det give nogen penge? Han har 5.400. Jeg vil gerne prøve at være det. Så køber jeg skal. Skal bare gå alt for noget andet. Ja, hvad? Jeg har brug for lige lidt. Giv mig penge! Giv mig penge! Vi bruger det pris. Nej! Men du skal skynde dig snart at bruge dem. Money, money, money! Make your honey. Mash Bethany. Oh, okay. And I'm rich man. Nej, okay, det er bare lige bro. Han har 1300 liv. Okay, det er julemanden! Santa Claus is coming to town! Ej, jeg nåede lige præcis i køben derfor. Santa Claus is coming to town! Ligger den! Der ligger den af! Fire Axe! Woo! You need hints on what to do with this. Så det er kun én, der er nu, og han er syg i hovedet. Ja. Ja, altså han dræbte lige vandet over ham sidste gang. Men der dræbte han også to af vores med det samme. Bare gå væk, når han bruger hendes kanon, det kan jeg godt sige dig. Jeg bruger ikke, når han altså, han dræber instantly, eller hvad? Hvor er han? Nej, han skadede bare pisse meget i den rullekanon der. For det er 10 skud, så er det døde. Altså, han skadede så meget. Han er lidt syg, så bare det lyder, så han er så lidt farlig i julemanden. Hvor er så på hans våben? Hvad er klokken? Klokken er 1. Nej, klokken er kvart i 1 på den her. Det er sølv, hvor det hjælper rigtigt. Ja, han bruger ikke kanon, der går. Jeg prøver så meget liv, jeg har nu. Jeg så du godt, at han brugte en kanon på dig. Jeg har under. Victor, hvad på? Hvorfor går han efter mig nu? Vi skal helt og sætte ku. Det ved jeg godt, der er han lige gjort. Og det gør ikke særlig meget. Hvor er han henne? Du kan sådan halvt se ham, men han er gået. Ja, kommer nu kommer der bare normalt. Yes, motherfuck! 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 Bagfra! Når vi er op til 20, nu kommer han igen. Hvorfor jeg får så mange penge pludselig? Nå ja, det er det. Han har lidt penge ham der, ja. Det var meget liv. Hvad tror du, det er livet? Oh, I don't like Santa anymore. Jeg har aldrig blivet ham. Han er fiktiv, så ikke helt. Hvor blev det af? Der er zombier bag ved dig. Yep, det er der. Det gør man armere til den her. Jeg har stadig armere. Han er ikke ramt mig endnu. Han er ikke gået til mig, han er gået til jer to. Jeg har mistet alle mine armere. You have now unlocked a new level. New medic level 2, jeg har kraft forbi. Owls, hvad fanden er det skriver? Det skriver også, eller han skriver også. Oh fuck! Åh, oh, han døde! Vi dør! Åh, oh, nej! Døde han? Han døde. Okay, Han er efter mig! Nej, han er efter mig! Fuck! Okay, jeg tror, han er efter mig. Jeg er syvlig, Nej. Han dræbte mig igen, væggen. Hva? Så snart han er locked på det, så er han bare dræbt igen. Hvor er han? Der. Han er væk, han går væk. Vi skal få bagfra.
Helt mange guitar, helt mange før. Hvem er så brugen på mig? Jeg heal nu. Jeg siger, at vi skal heal os, ja. Seriøst. Vi skal lige hæmmer igen. Du kan hele to gange trække det, når du bruger andre, det er det, der er godt. Sådan er jeg nok. Kom man der. Der, hvad gør du? Nej. Der er også en bag dig, Benny. Fuck ham! Nej! Lige gang!